Det er for hun tynd. Hvad? Var det grimt at være så tynd? Hun er lysere. Ja. Det er jo hyggeligt, at jeg så tydeligt kan se den der Signe for mig, ikke? Det skulle da ikke til at være så gennemskueligt, ikke? Du ved ikke, om de skulle ringe og mødes for et eller andet med deres hans arbejde, altså. Det er det, der er skide farligt ved at ringe op og aflyse en telefonsvar, du gør. Det skal du selv lade være med. Jeg er rigtig hårdt ud, at hun skal høste frugten af 2,5 års rigtig hårdt arbejde. Hvad for noget af? Hvad? Han ville ikke kunne score nogen som helst. Hvis det lige havde været 2,5 år siden. Hårdt arbejde. Hvad snakker du om? En gammel teori, det der med, at mærkelige drenge, eller drenge ser mærkelige ud, ikke? Ja. De er bedre til at tilfredsstille kvinder, fordi de er nødt til at gøre et eller andet for at kunne holde på dem. Altså, jeg kan holde ud, at jeg har lært mig at stikke fisse. Jeg var simpelthen så dårlig til det i starten. Jeg har lært ham og trænet ham. Og nu er der en eller anden smatso, der skal have godt af det. Er det ikke meget uretfærdigt? Er det ikke meget uretfærdigt? Jo. Og virkelig dårligt til det i starten. Virkelig dårligt. Ja. Det er mærkeligt, at han selv er tilpas grim ud til, at man kunne forestille sig, at han altid har været nødt til at tilfredsstille en pige, og derfor har øvet sig i mange, mange år. Det havde han altså. Nu er han simpelthen en topslikker. Ja, det er lidt så.